Ups. De her brændenælder har vokset mig bogstaveligt over hovedet og har ydmyget mig, som jeg også har delt et par gange med en maskine, der ikke kunne, og en læ, der ikke rigtig var tilstrækkelig, alt sådan nogle ting. Nu har kæresten presset mig hårdt til at anskaffe mig en vildere maskine. En krat buskrytter, som meget gerne skulle kunne tage nælden ved roden, så at sige. I hvert fald klippe den kraftigt af. Der følger 3 mundstykker med. Kraftig, voldsommere og allervoldsomst. Jeg har monteret den med den heftigste kniv, tyk metal, roterende satan. Så den her formiddag, den er afsat til at komme nælderne til livs. Vi skal have ryddet det her område, så det bliver plads til hønsene igen i det, der engang var deres hønsegård. Så vi kan komme videre med området mod Gede hønsehuset ud mod marken, hvor vi skal have fest om mindre end 3 uger. Det er formiddag, og det er payback time. Ja. Wow. Ja, det kan noget det her. Altså få minutter, når du har fat i maskinen, så kan du mærke, at du har fat i det helt rigtige. Den skærer sig igennem tidsler og brændenælder og alt andet, der kommer i vejen. Det bliver bare skåret i stumper og stykker, i hvert fald skåret over og lægger sig fint ned. Nu tror jeg på det. Nu tror jeg faktisk på, at vi kan komme de her skide brændenælde tisselhelvede til livs. Det er fedt. Og jeg har endda primært kørt i andet gear, der er 3. Super fornøjelse, kæmpe lettelse at omsider at kunne gøre noget ved det her, der jo simpelthen er gået amok. Så jeg vil køre videre, det er super dejligt. Kyllingerne er lidt generte, eller måske bange for den nye maskine, så jeg vil lige bruge min lille pause på at vise et andet lille projekt, som står lige her. Tada! Det er havetraktor nummer 2 med tilhørende trailer. For få dage siden kunne den ikke køre 1 meter. Den kunne ikke engang starte, og med lidt hjælp fra nogle af dem, der kiggede med, og tak for det, så har den sagt brum brum og kørt rundt ude i gårdspladsen en lille tur, fordi den har stået stille i mange år, så den skal lige have en kærlig hånd, inden jeg sådan for alvor tør at tage den i brug. Og det, den skal bruges til, er jo at komme ud og køre med traileren, ud på marken, transportere marksten, friske forsyninger til sommerfesten, haveaffald, alle sådan nogle sjove ting. Så det glæder mig til at komme videre med. Den har fået sin egen lille videoserie, hvor jeg prøver at nørde lidt ud i sådan noget motor, som jeg ikke aner en disse om. Tilbage til arbejdet. Der var kyllingerne jo. Nu er de kommet tilbage. Nysgerrige og sultne, som de ofte er. Stadigvæk ikke sådan helt trygge ved os. Ikke sådan de gamle gavede høns. De hopper op på skovlen, når man graver i jorden og sådan noget. De holder sig stadig inde i buret af en mærkelig grund. Vi skal nok have det her bur fjernet. I mellemtiden er faktisk kommet en efternøler, så det er jo sådan nogle teenager efterhånden, halvstore kyllinger. Der er kommet en lille efternøler, som er en lille bitte kylling, som bare går rundt og siger pip pip lige i røven på sin mor. Og de holder sig lidt for sig selv. Og jeg ved ikke lige, hvor de er nu. Men de har det godt. Og jeg synes jo, at kyllingerne skulle opdage og værdsætte hønsegården, som nu er blevet ryddet. Der skal de skæres lidt mere og sådan nogle ting, ved jeg godt. Men det bliver et godt hønsested med, vi skal have noget bar jord, de kan bade i, og måske en gynge hernede, en hønsegynge til under træet. Så vil den faktisk ikke mere. Det kan godt være, at det der 4 ampere batteri faktisk ikke havde en pind. Nu er lige præcis 0 tilbage. Og så altså, jeg har ekstra batterier liggende derinde. Nå, men der mangler stadig en hel del brændenælder. Så nu vil jeg faktisk prøve at udskifte metalkniven med den her mere plastikagtige ting. Ikke helt så hårdfør, men måske er det nok til brændenælder. Det skal jo prøves. Jeg tænker også, at hvis man ødelægger den her, så er det billigere end at skifte den her metalklinge. Der følger sådan et værktøj med. Så, lad os prøve.
Ups. Nå, men altså nu metalkniv erstattet af de her plastiksataner. Faktisk lidt skarpe. Roterer rigtig hurtigt, og håber derfor også, at jeg har fået den monteret rigtigt. Det vil vise sig. Jeg har visir. Lige vil jeg sige, at plastikkniven her er mindst lige så gode, måske endnu bedre, end metalkniven til i hvert fald de almindelige brændenælder og de lidt større brændenælder. Det går i hvert fald virkelig lystigt. Det kan godt være, at den ikke er helt så hårdført til de der stupestappe, grene-agtige ting. Og det går, vi skal have metalkniven på igen, men den virker som skabt til brændenælder. Nu skal vi bare give den gas.